Der er ét jurymedlem tilbage, og det er Carlos. Hvordan har du det med, at Carlos han står med den afgørende stemme? Jeg har spillet sammen med Carlos, men jeg ved også, at Carlos ser rigtig meget op til Kasper. Ja, jeg håber da på, at Carlos stiller sig her. Vi har haft så meget sammen. Kasper, hvordan har du det med, at Carlos har den afgørende stemme? Vi har haft det godt personligt, men Carlos han har hele tiden givet udtryk for, at han ikke vidste, hvor at, han ville stille sin stemme. Tænk engang, at det er El Diablo, som skal afgøre det hele. Det er en person, som har været en spasmager, kostymeklovn. En person, der i slutspurten også har været en fysikal åbenbart. Og han hedder Carlos. Hvordan har du det lige nu? Jeg føler også selv, at jeg er værdig til at afgøre det her. Fordi jeg har også været igennem møg og lort. Den beslutning, jeg træffer i dag, er selvfølgelig rigtig, rigtig hård, fordi jeg har Peter, som jeg har det rigtig, rigtig godt med. Jeg har også Kasper, som jeg har det rigtig, rigtig, rigtig godt med. Åh nej, Carlos. Jeg ved sgu aldrig, hvad han kan finde på. Han er fuldstændig utilregnelig, har han vist op til flere gange. Værsgo og stil dig hen bag et af finaleparrene. Ham har jeg overhovedet ikke styr på. Jeg tror ikke engang selv, han ved, hvor han vil stille sig. Jeg er fuldstændig ligeglad med, om man lyver i det her spil. Om ens næse er længere end Pinocchio. Jeg er fuldstændig ligeglad med, om man har en kniv, og man bruger den flere gange til at stikke folk i ryggen. Jeg er ligeglad, om man er en engel. Jeg er ligeglad, om man er en djævel. Det, jeg vægter meget ved, at det er, hvem der er mest syg i hovedet, og hvem der er mest nosser til at spille spillet og tage chancen, når den er der. Jeg har en rigtig mærkelig fornemmelse og følelse i kroppen, fordi at Carlos er en person, der tager nogle mærkelige valg. Skal vi fyre den af? Corona tonight? Yeah. Not tonight. Peter og Cecilie, Carlos har valgt at stille sig bag jer. Det betyder, at I er vindere af Paradise Hotel. Ja!